Velkommen til online undervisning med Comfort Zone. Denne her video er en udførlig teoretisk gennemgang af alle Body Strategies produkterne fra Comfort Zone. Både dem til salg og dem til salonbrug, og der er rigtig, rigtig mange. Og der er kommet en del til herinde for det sidste år eller to. Så hvis du lige mangler en opdatering og et overblik over, hvilke kropsbehandlinger, muligheder osv., så lyt med her. Videoen bliver gemt ind i gruppen og på vores YouTube-playlister og kommer også i appen sidenhen. Lad os springe ud i det. Vi skal jo tale om forskellige problemløsninger. Det skal være problemknusende produkter, fordi Body Strategies lige præcis er expert line hos Comfort Zone. Det vil sige, at det ikke er her, man vælger et produkt for en afslappende eller beroligende eller velduftende oplevelse. Her vælger man det, fordi det skal løse en udfordring. Så vi skal kigge på de to gennemgående spor, som Body Strategies deler sig op i, og det er tone, der hvor stort set alle kan være med, også dem, der er gravide og ammer, eller dem, der står og har haft et vægttab. Det kan være anti-age, det kan være forebyggelse. Tone er sådan den mere plejende blide del, og så er der cellulitedelen, hvor at vi skal kigge på både det at have affaldsstoffer, træng til detox, drænering, opstramning selvfølgelig også, men også meget på at tabe sig. På slanke siden. Så der er bare en masse, vi skal kigge på. Så lige præcis det her med både at have nogle avancerede og højteknologiske løsninger, men samtidig holde det naturlige indhold så højt, som man nu kender det fra Comfort Zone, med den her standard af bæredygtighed først og fremmest. For det her, det er jo det her sustainable beauty eller regenerative endda, at vi er regenerative, ikke kun bæredygtige, men vi også er en del af løsningen og ikke kun en del af problemet. Så lad os kigge mere på konceptet bag vores Body Strategies produkter. Det handler jo selvfølgelig om, at sundt er smukt, og at man skal have præcis den krop og den størrelse og form osv., man har lyst til. Men hvis noget ikke føles sundt og ikke fungerer, som det skal, så kan det som oftest også godt ses. Det vil også give sig udslag i selvfølgelig, at man ikke føler sig rask og velfungerende. Men det her med at have meget bulede, uskønne cellulite forekomster på sin lår, baller og mave, som især kvinder får, det er noget, man altid har tænkt var sådan meget æstetisk. Det var mest et kosmetisk for øjnene problem. Se en kendt på stranden i whatever. Det er noget, et sladderblad kan bruge tid på. Men det har altså også en anden effekt indvendigt. Det er et synligt bevis på, at det er et symptom på, at noget ikke fungerer, som det skal i vævet. Så det er faktisk mere globalt i systemet i kroppen, også en advarsel om at kigge på sundheden generelt. Lad os kigge lidt mere i det. Fordi ja, kvinderne er jo mere disponeret end mænd. Det hænger sammen med østrogener, det hænger sammen med hormonerne, det hænger sammen med, at der er en større ophobning af fedtvæv på en kvinde, som skal kunne stå imod i dårlige tider og stadig føde børn, hvis man er i den fødedygtige segment. Så man siger, at 4 ud af 5 kvinder har cellulite. Her taler vi ikke om cellulitis, for itis er betændelsestilstand og en ægte cellulitis, som kræver lægebehandling af en inflammation og noget, der kan gå ind både i koldbrand og så videre i. Det kan blive meget, meget alvorligt, hvis det opstår ude i døde hudpartier. Noget, der ses oftest i sammenhæng med meget kraftig overvægt, når det virkelig er, at man ikke længere kan gå eksempelvis, og så vil der opstå partier på kroppen, hvor der simpelthen ikke er blodcirkulation, og der opstår betændelse, og der er meget stor risiko for kraftige infektioner. Så det er itis, cellulitis. Nu taler man sådan mere den daglige gængse, netop den her lidt kosmetiske, æstetiske cellulite, som vi så kan dele op i forskellige grupper. Men når det så er sagt, uanset hvor aktiv man er og ikke nødvendigvis er overvægtig, så kan man have en type cellulite. Man kan også have noget arveligt svækkelse af sit bindevæv og få det, der hedder fibrøs cellulite. Så det har ikke kun noget at gøre med, at du er ung, gammel kvinde, mand, så videre. Det kan egentlig ramme ret diffust. Arveligheden er ikke slået fast. Man kan se det lidt. Ligesom nogen får flere strækmærker end andre, uanset hvor mange børn og så videre de får. Men det er ikke noget, der sådan er lavet store studier i, hvor man kan sige, at du arver din cellulite af den ene eller den anden slags. Det er nok mere livsstilen, og hvad man er løs med, og hvad man er mere striks med. Så ja,
der er meget til både livsstilen og det genetiske, men jeg tror, vi skal starte med at kigge allermest på livsstilen, for du kan virkelig, virkelig gøre meget, hvis du ændrer noget der. Så ja, køn, det er primært kvinder. Hormoner, ja. Østrogenet, som kvinderne jo er mest dominante med, har de her udsving hen over måneden, ikke 2 uger ens. Og det indvirker både på kroppens fedtforbrænding og kroppens lyst til at holde på fedtet, men også hvordan vores saltbalance er, vores humør osv., vores lyst til at bevæge sig, vores lyst til at spise sundt, jamen det svinger med østrogenet og progesteronens niveauer uge for uge. Så er der også noget med etniciteten, for kigger man bredt og globalt, jamen så vil den kaukasiske kvinde, det vi kalder europæisk eller lys, eller ja, de lysere folkeslag, de har en større tendens til at se det her meget sådan bløvrede, løse, fibrøse typer af cellulite, hvis man sammenligner med kvinder fra det afrikanske eller asiatiske kontinent. Biotype, det er jo noget med kroppens form. Latinamerikanske kvinder rammes typisk af den cellulite, der sidder på hofter og bagdel. Hvis man kigger England, Skandinavien, jamen så er det mere mavepartiet, der rammes. Så der kan også være forskel der i vores etniciteter. Og så er der selvfølgelig kredsløbsforstyrrelser, og det handler både om evnen til at bygge kollagen, bygge gode kar, men også hvordan man holder sig i gang, og om man har et godt, kan man sige, hjertekarsystem generelt. De her triggerfaktorer, som kan relateres til livsstil, jamen, så er det jo noget med at få en kost, som er meget rig på især sukker. Fedtet alene er ikke nødvendigvis en faktor, men fedt og sukker og salt sammen, det vil være den absolut værste kombination, men sukker i sig selv er nok det, der er den største synder i forhold til at ophobe affaldsstoffer ude på lårbasserne. Højt, højt saltindtag, ja, det kommer lidt an på, hvordan det bliver bundet, for salt i sig selv kunne jo svides ud, men sammen med stivelse, sukkerholdige kost og så videre, ja, så kan det blive en farlig cocktail. Når man sidder meget stille, det kan jeg også mærke på kontordage, hvor jeg ikke får stillet mig nok op, og kontra dage, hvor man er på stikkerne, så bliver der bare en anden ophobning af væske, der hurtigt kan føre til andre grimme ting i benene. Hvordan vi har vores kropsholdning, hvordan vi fordeler vores vægt, og vi går meget med høje hæle, utrolig stramt tøj, om vi ryger, som svækker vores karvægge og giver en forringelse af udrensningsmuligheder i kredsløbet. Stort indtag af alkohol, ja, der kan siges mange ting om det, men vi kan tage sukkerfaktoren første. Så er der forskellige typer medicin, og især der, hvor vi arbejder på skjoldbruskkirtlen og har jodmangel og tendens til stroma osv. Så der er masser af ting, vi kan kigge på og få lettet lidt på. Når man kigger på cellulitevævet og dets funktioner og hvordan det formeres, så er det jo egentlig ude i det yderste væv, at det foregår. Det er egentlig ikke nødvendigvis nede i selve subkutis som sådan. Det er en tretrinnet raket. Det er både bindevævet og bindevævets fasthed og styrke, altså dit kollagen, dit elasten, din mængde af hyaluronsyre, som kan holde fedtcellerne pænt på plads, så der ikke bliver bulet og løst som sådan et net udenom en fedtbold, skulle jeg til at sige, hvor tingene smutter ud igennem hullerne. Så kun at ikke have fedt, det er jo ikke muligt, der vil altid være et eller andet fedtlag. Der skal cirkulationen altså være i orden, men bindevævet skal der være rigtig meget fokus på. Så man ser også, hvor meget indtag af kollagentilskud kan styrke og mindske især cellulite. Helt klart en af de fantastiske sideeffekter, man kan se det på hele kroppen, ikke kun i ansigtet, hvis du er til kollagen. Sådan tre typer, man kan se, jamen så kan man kigge på, om det er ødemer, om det er væskeophobninger, om det er fibrøst, så det simpelthen er et svækket bindevæv, hvor fibrene ganske enkelt ikke kan holde på fedtvævet, så det bliver et flot og glat. Og så er der det adipocyse, som er det fedtrelaterede, hvor der er lipocytter, altså fedtceller, der er hobet op. Den, hvor vi har ødemerne, der har vi en tekstur som dej, så det er faktisk en lækker blød hud at stå og massere i, men væskeophobningerne gør, at det er meget smertefulde og ømme områder, og det kan være en ganske fit pige, men som stadigvæk er lidt for glad for sukker, så sidder der altså nogle marsbar og sådan noget ude på lårbassen, og skulle man massere dem, så skal der ingenting til, så hænger de op under loftet, fordi det gør ondt. Det der fibrøse, vi kan skubbe rundt på, som er noget mere specielt, det er heldigvis egentlig, ikke en af dem, man ser så ofte, men helt klart, hvis man forestiller sig den mest usunde, ikke velholdte krop, som virkelig lider af kollagenmangel, C-vitaminmangel,
hvor der er et stort svækkelse af bindevævet, jamen så kunne man se sådan en meget bulet forekomst, en af de mere alvorlige. Så er der jo noget galt sådan globalt på hele bindevævslaget i kroppen. Fedtet, ja, ja, det er den der klassiske madras. Man kan jo godt have store, tykke, dejlige, faste lår med masser af fedtlag, uden at de nødvendigvis er blevret eller ømme. Så det er ikke i sig selv usundt, det er bare nogen, der gerne vil have, at det var mindre. Men det er egentlig dem, hvor man kan massere løs på, uden at der nødvendigvis er ømt. Så det er ikke altid noget med overvægt at gøre, det er simpelthen noget med sundhedstilstanden og ophobning af væsker og affaldsstoffer. Vil man gerne af med noget af sit fedt, så er det jo en personlig sag, og så er der nogle andre strategier, man bruger der produktmæssigt. Lad os se på nogle af de mest forekommende aktive ingredienser, vi møder her på tværs af produkterne i Body Strategist. Man kan arbejde med varme i forhold til at aktivere lipolyse, så når man skal lave en fedtforbrænding og øge den, så kan man både gøre det inde i cellen på celleniveau. Det mærker vi ikke, når vi smører på, men man kan også gøre det med uden om cellen, så man får en dobbelt effekt, hvor en termoeffekt også rammer dine nervereceptorer, så du vil føle varme, og du vil virkelig føle, at det er som om det brænder. Men det er et trick, man laver for at sætte kroppen i gang med at udrense, sætte gang i blodcirkulationen, udvide karrene, altså dilatere og sende en masse cirkulation igennem, så der bliver en større tilførsel af næringsstoffer og bortfjernelse af afskaffelse af affaldsstoffer. Så varmen i sig selv er ikke fedtsmeltende eller fedtforbrændende. Man kan ikke koge fedt af kroppen. Du kan heller ikke fedte af i en sauna. Men man kan øge en masse processer med varme. Ligeså vel kunne man sammentrække, kontrahere, om du vil, din blodkar og sørge for, at der er mindre blodgennemstrømning. Og det kan være rart, når det er varmt, at lukke lidt sammen og lave kryveeffekt med kulde, så der ikke er den der store blodgennemstrømning. Og den vil vi møde i sådan noget kølende bindgelé til varme, tykke sommerben. Eller ikke nødvendigvis tykke, sådan er det ikke ment, men sådan, hvor der rigtig er meget væske, der driller, som varmen kan gøre. Til fedtforbrænding møder man meget koffein. Den virker både, når vi drikker den, og den virker også udvendigt med den rene koffein, når vi tilfører den via hudens barriere. Det er altså med til at stimulere, at flere lagerfedtceller bliver taget frem til noget forbrænding. Og der er koffein altså bare stimulerende på at sætte i gang i nogle af de processer, der kunne øge lidt på fedtforbrændingen. Sammen med den peptid, der hedder carnitin, og så brune algeekstrakter. Vi skal have noget jod ud, vi skal have nogle forskellige alger og mikrocellet plankton, hvor vi finder nogle af de her aktive stoffer, som kan gå ind og hjælpe til at øge fedtforbrænding og hele metabolismen som sådan. Så det er noget, der stimulerer, mobiliserer noget hvidt lagerfedt eller noget fedt, vi lige har indtaget til at blive forbrændt, i stedet for at gå på lager som hvidt, kedeligt sådan noget lagerfedtet. Lidt for at tale om de der fedtceller, men så kan man sige, at der findes egentlig hvide, og der findes brune fedtceller. De hvide, det er dem, der ligger der på maven og hofterne og lårene, især på kvinder og på mænd, der bliver det på maven inden omkring organerne, og så er det lidt forskelligt, hvordan vi ophober det. Og de hvide lagerceller, de ser hvide ud, fordi de har ikke så mange organeller. Der er en kerne, der er ganske få mitokondrier, forhåbentlig. Og det er dem, der bare tager så mange kalorier ind som overhovedet muligt for at lave en god lagerlogistik og opbevare så mange overskudskalorier for os, der nu har spist mere, end vi forbrændte. Lægger det på lager her, derfor der kan være dobbelt så mange kalorier i et gram fedt, end hvis man lagde det på lager som kulhydrat eller protein. Så det er lagerlogistik. Og de ser hvide ud, som sagt, fordi der ikke sker så meget inden i dem andet end fedt. Lige når vi indtager fedt, så er der lige et stykke tid, hvor at fedtet under fordøjelsen er sådan lidt, skal det så bruges til noget energi lige nu? Skal der bruges noget til hjernen? Skal der bruges noget til organerne? Skal der bruges noget til musklerne? Og hvis ikke, jamen ja, så bliver det der, som vi kalder det beige tænkefedt, det bliver sådan lidt, okay, så går jeg på lager. Bliver det til forbrænding? Skal det bruges nu og her til muskelarbejde, hjernearbejde osv., så tager mængderne af mitokondrierne til, eller de vil være der helt fra start, alt efter hvad fedt vi har spist. Og så er det det, man kalder brune adipocytter. Og de brune, det er dem, hvor der netop er, de ser sådan helt mørke ud i mikroskop, for der er simpelthen så mange mitokondrier, altså energicentre i dem, og det er noget, der virkelig gør, at de kan bruges til forbrænding, og kan være vores allerbedste energikilde, det er fedt. Det er bedre end sukker.
Så når man prøver at aktivere noget hvidt lagerfedt til at komme ud fra lageret og blive til beige og gerne brunt energifedt, så gør man det med forskellige processer, men også at fange det i det, vi har indtaget. Det har sagt, åh, please, kunne du ikke lade være med at fare ned på maven? Jeg ved godt, hun ikke laver en disse, men kunne du ikke blive til noget aktiveret brunt fedt? Og så leger vi, at så kan vi snyde kroppen til at lave noget forbrænding i stedet for at gå på lager. Og det kan vi blandt andet med nogle encellede mikroalger, som stimulerer den der fedtforbrænding, også selvom vi egentlig sidder ganske stille i sofaen og spiser bamsætter. Så det er en af de nok mest interessante planktoningredienser, som altså aktiverer beige fedtceller til at forbrænde mere fedt via de der indre varmeregulerende signalsystemer, altså få gang i de mitokondrier, der er. Den sørgelige side er, at man har desværre kunne se, at hos nogen, der har haft det samme hvide lagerfedt siddende i rigtig mange år, det kan være 20 år, 30 år plus, hvor de sidder det samme sted, uden at være blevet aktiveret, der ser man desværre den sidste mitokondrie, den sidste celle, altså selve cellekernen, nukleus, går til grunde, fordi at cellen er blevet så inaktiv. Og det fedt, det er et problem, fordi det vil ikke kunne fjernes med træning eller nogen form for produkt eller massage eller noget. Hvis ikke der er en kerne og en mitokondrie, så kan det hvide lagersæt fedt ikke tages frem for lageret og bruges som energi. Så det kan sidde der på en meget, meget, meget afmæret person og ville rent faktisk skulle fjernes kirurgisk eller med fedtsugning. Så det er om at få det holdt i gang, mens man er ung, og ikke lade det sidde for længe, fordi så er man altså fanget med det. Cirkulation er vigtig i alle processerne, om vi så skal fedtforbrænde, eller om vi skal af med ødemer, eller hvad vi nu skal. Her møder vi æskin, det er saponin af hestekastanje. Så hver gang vi ser ordet æskin, så er det altså noget, som kan virkelig beskytte vores karvægge, så de kan stå til, at vi begynder at sætte mere gang i cirkulationen. Det samme har vi hesperidrin, det er flavonoider af citrusfrugter, og så har vi nogle flavonoider for efeu, den her, der både findes i en giftig og en ikke giftig plante ude i haven. Ja, så til sammen vil de være en synergi, der både beskytter vores karvægge, styrker vores karvægge og også forbedrer vores mikrocirkulation ude i vores væv, så vi rent faktisk kan få resultater af at stimulere på forskellige processer. Detox er jo ikke et ord, man sådan må bruge i flæng, og slet ikke om noget, man indtager, og det der med at detoxkur, der er faktisk blevet reguleret helt vildt på at bruge det ord. Men man må stadig godt bruge det udvortes, hvor man siger, når vi sætter gang i noget drænering, vi sætter gang i en udrensning, som detox er, vi prøver at bruge det og det og det, som ligesom kan sende nogle væsker og noget andet ud, som vi så begynder at må på toilettet med. Her bruger man rigtig meget de essentielle olier fra citron, clementin, appelsin og mynte, som jo også har den der sideeffekt at dufte helt fantastisk i vores spa-lokale. Men det er altså noget, der er godt til at lede nogle toksiner ud af vores væv. Det er også nogle klassiske, nogle man kender fra fytodrænage, og det er nogle af dem, man nok i de her kæmpe mængder, og så over hele kroppen, som de bruges i olier, der vil man ikke anbefale det til gravide og amme. Tone og elasticitet, der kan alle mere være med, for det handler om at få en mere elastisk, opstrammet, kompakt hud, som sidder lidt flottere på plads. Det kan være, at der har været et vægttab, det kan være, at der har været en udspilning efter graviditet, det kan være, at det er generelt bare alderen. Når så vi kigger på nogle af de ingredienser, så har vi tamanoolie, økologisk fairtrade dyrket og handlet tamanoolie, som er nødderne fra et træ i Indonesien, som er kendt for virkelig at have et højt, højt indhold af blandt andet squalene, E-vitamin og mange andre gode ingredienser, som giver en meget potent elasticitetsgivende planteolie. Santella asiatica kendes på dansk som japansk vandnagle, og det er så grimt et navn, at vi bruger bare det latinske. Igen noget, der kan beskytte og forstærke vores blodkarvægge, som er bygget op af muskulatur, bygget op af kollagen også. Og de skal jo kunne tåle, at vi sætter gang i frikadellen, ellers er det jo lidt kun at gøre jobbet halvt. Og så ser vi også ekstrakt af grøn valnød og valnødskal, og det er noget, man bruger som en kraftig antioxidant i både masker og olier osv. Så den kommer vi også til at møde et par gange. Men lad os kigge på de her produkter. Vi starter med dem, der hører til i tonen, eller i hvert fald dem, som alle kan anvende. Vores Peel Scrub kunne både være tone og cellulite, for det her det er Body Strategist
bodyscrubben, så den er egentlig ikke lagt op på det ene eller det andet. Det er en double action scrub, som alle kan have glæde af. Den er så genial, at den ligger med en base af forskellige former for AHA og PHA-syre, altså frugtsyre og polyhydroxysyre. Og det er jo altid været comfort zones filosofi. Hvorfor skal vi vaske alt det her body scrub af i vores bad og vores klinikker? Hvorfor er det, vi ikke ligger det i en uskadelig base, eller en helbredende eller sundhedsskabende base, som huden bare kan optage? Og så kan vi da bare børste de der korn, som vi alle sammen så godt kan lide for den overfladiske cirkulationsøgning, bare for de korn børstet væk, og så lade produktet optage. For der bliver brugt rigtig meget body scrub, der bare skylles ud. Det er sgu lidt noget griseri. Her får du så altså double action. Du får både lov at få din biologiske syreeffekt, og du får lov til at få den mekaniske effekt, så du føler, at du bliver skrubbet på din overflade. Der er to størrelser korn. Du har en fin slibende silikagranulat, og så har du også en lidt større form, som er appelsinskal. Det giver en helt fantastisk lækker duft. Så du kan forestille dig sådan en her body scrub. En ting er skrubbeeffekten, men den er jo ganske kort, at sprugsyren får lov at blive optaget ind der, hvor du har problemer måske med indgroet hår, eller helt krokodilleskins skældende ben, nubret overarme osv., jamen så får du en meget mere langvarig effekt ved, at frugtsyren sidder og arbejder med en dybere hudfornyelse længe efter, du har taget kornene væk. Så det er det nye, det er at gå ud og skrubbe sig på græsplænen i stedet for at stå i badekarret, og så bare børste kornene af udendørs, de er ikke skadelige for naturen. Så ja, glykonolaktone, PHA, glykolsyre, AHA, skal af bitter appelsin og silikagranulat, det er alles fantastiske body scrub, og den vil du møde både til salg og salon. Et af de nyeste produkter i togen til salg er pakker med 4 ampuller, og de er faktisk 20 ml. Er de ikke? Ej, de er 10 ml, undskyld, det er de andre til ansigtet, der er mindre. 10 ml, hvor man en gang om ugen i 4 uger kan tage en ekstra kraftig kur for virkelig løs og uelastisk hud. Og det kan man egentlig gøre så tit man vil, men nu var det meningen, at man kunne tage en kur eller to om året. Har du lyst til at gøre det en gang om ugen altid, så skal det ikke skille sig her på tungdelen i hvert fald. Så virkelig, virkelig koncentrat i en helt lufttæt glasampul. I pakken ligger der både en breaker og en applikator, og tanken er, at man altså skrubber sin hud, kommer ud af badet, tørrer sig, hvad man nu gør, eller har været på græsplænen, ikke? Og skrubbe sig, og så er der det her virkelig lækre firming-kompleks, der går ind og støtter hudens bindevæv, og går ind og arbejder på alle de pusytterne, og det vil sige virker lidt fyldegivende, optimerer mikrocirkulationen, og virkelig prøver at give en fasthed af dit væv, og også en fasthed af dit kapillærnet. Igen, det vil også forhindre ødemer. Så ampullerne er til den lidt mere avancerede kunde, som i forvejen synes, man både gør det ene og det andet, men findes der noget mere, fordi min hud er løs efter det der vægttab, eller hvad det nu kan være. Så det var en kur til 4 uger, hvor man bruger én ampul om ugen, for det er meget koncentreret. På den lange, mere sådan faste bane, så er et af de absolut største bestsellerprodukter, det er vores oil. Vores tone oil, som er den her virkelig elasticitetsgivende, lækre olie på glasflaske med pumpe, baseret på tamanoolie, mandelolie, og så den her Centella Asiatica, masser af E-vitamin. Det bedste bud på en strækmærke olie, og den er testet og godkendt med udvidet sikkerhedsdokumentation til at være godkendt til brug på gravide og ammende eller af dem. Normalt så kan du dele produkter op i må ikke anvendes på, kan sikkert sagtens, det er deres eget valg, ligesom om man vil farve hår og spise mac eller bruge neglelak. Og så er der altså også der, hvor man som producent kan gå ind og betale for en udvidet sikkerhedsdokumentation, hvor det bliver testet, at det er godkendt og sikkert at bruge på gravide og ammende. Og jeg skal nok nævne dem, jeg lige kan huske, der har den her godkendelse, men her er den i hvert fald god nok, og den har du så også både til salg og salon. Så lækker til det mest tørre hudstykke, man kunne finde, men også det her med måske noget, der har været udvidet eller skal udvides, graviditet, vægttab, og så kan der være tab ved elasticitet ved generel ældning. Lækker olie kan også blandes ned i en creme, man ikke synes giver nok.
Vores kryoprodukt, den der arbejder med kulde og sammentrækning, det er vores Refreshing Leg Gel, eller Cryo Leg Gel. En af dem, man jo sjovt nok sælger mest af om sommeren her i Danmark. Jeg kan ikke undvære den på sådan en ferie, hvor jeg ved, jeg skal ud og vandre alt for meget varm sightseeing nogle dage og flyveture osv. Når man så lander og kommer med de der lår i skoene, så er det altså bare om at få sådan en lækker mentol cream gel på, der absorberer med det samme helt ned for tæerne og hele vejen op til lårene. Men det er ikke bare en mentolcreme, for jo, den der kølende effekt, der ligger, og den har også været brugt på varme mygstik, der ikke var klødet hul på en campingvogn engang, også fantastisk. Men hespiadrinen er der, og eskinen er der, så sikre at bruge på gravide amme, men altså mere end bare en kølegel, vi arbejder også aktivt på at styrke kar, berolige, virke antiinflammatoriske og drænere væk. Så alle de måder, vi kan sætte ind mod ødemer hos hende, der står meget, er tung, er varm osv. Så det kan bruges fuldstændig ukritisk efter behov, når der er de her issues. Contour cream er den daglige body cream, som virkelig også arbejder på at øge elasticitet og smidighed i huden. Den har lidt andre ingredienser end DH, men kan sammenlignes med den i duft og målgruppe. Så kender du DH creamen, som er en bestseller på Krukke, som er en af de mere rige body creamer her i Body Strategist, har været der i mange, mange år. Så er det her en nyere og mere let version med pumpe på til dem, der siger, at det må godt absorbere lidt hurtigt. Jeg vil egentlig gerne have DH, men jeg synes, den er så kommet med nogle nyere, opgraderede, mere moderne ingredienser og er virkelig god på hele kroppen. Og det er helt fra tær og op til kravbenet. God til bryst, god til det hele. Virkelig noget, der arbejder på kollagen og elastin. Så man får en god strukturel opbygning af huden. Så ja, man kunne godt sige, at det var en let og hurtigere absorberende udgave af DH, men den er altså med det her high definition complex, har noget mentyllaktate, har nogle blomsterekstrakter fra Madagaskar og mascareneøerne, som egentlig er et krydderi, man kender, men det her ekstrakt, man udvinder, det er noget, som har en helt unik effekt på fibroblasternes effekt, eller på syntesen. Så kan bruges morgen og aften efter behov, det hele året rundt, der er ikke nogen begrænsning på at bruge contour cream. Og så var der den her klassiske DH, som er noget rigere, næsten som en butter, som man får i den her lækre, tunge glaskrukke, og som har været en bestseller i rigtig, rigtig mange år. Her er der bare fokus på elasticitet, på smidighed, på opstramning, på fylde og fasthed i vævet, så det må være anti-age-cremen til alle, morgen, aften, hver dag, hele året rundt, alt efter behov. Om du smører en eller to gange, om du smører på helt op til dekolleté og bryst, jamen så vil det her være virkelig lækkert produkt. Der fik du det her ekstrakt af grøn valnød, økologisk tamanoolie, så ser vi også noget boswelliksyre, som er et ekstrakt af inddampet harpiks fra boswellia-træet. Det er også noget, der kan gå ind og forhindre elastase og kollagenase-enzymerne, for vi har jo den der underlige gang byggesjuske, at vi laver vores bindevæv, men med alderen så danner vi også endnu flere af de her enzymer, der nedbryder vores proteiner på grund af MMP-dannelse, som egentlig relaterer til stress, oxidativ stress, ældning og livsstilsvalg, som måske ikke er så hensigtsmæssige. Så kender du DH, så er du fan, det ved man. Ellers er det fordi du ikke har prøvet den endnu. Så det er den lækreste body cream. Et af de nye skud på stammen er en lidt omvendt verden, for det er et bust serum, og den har til opgave at bevare nogle adipocytter for at beholde noget fylde på brystet med alderen. Så den skal jo ikke ned på maven, hvor vi prøver at lave en fedtforbrænding, måske med en termocreme. Og her der prøver vi faktisk at bevare fedtvævet, så det er altså lige om at skelne, hvor man smører med hvad. Selvfølgelig også et fokus på at få en silkeglat og lækker struktur på måske en hud i ældning. Jeg forestiller mig lidt, at man måske er mere end 25, før man går i gang med den her. Man skal helst være ikke gravid og færdig med at amme, for den er ikke sikkerhedstestet til det. Vi forventer ikke, den er farlig, men man tænker, skal vi nu ikke tage én ting ad gangen og kigge på, hvad der hænger og ikke hænger. Her har vi noget indkapslet ornitin, og det er lige præcis den her aminosyre, som skal prøve at fremme nogle adipocytters modning og fedtsyresyntesen. Så
der ikke sker en nedbrydning af lipider. Det gør der, når vi bliver over en vis alder som kvinder. Så siger kroppen, nå, nu er hun færdig med at føde børn. Hvad skal jeg med alt det fedt? Vi æder det. Det er derfor, man får en anden kontur i ansigt, dybt ind bag øjnene. Og fedtet flytter sig lidt på kroppen også. Væk fra bryster, væk fra baller, væk fra hofter. Og pludselig sidder det hele på maven og de forkerte steder generelt. Tag maneolien selvfølgelig for at øge elasticiteten. Så husk, dit Boss Serum er til busten. Det er der, hvor du gerne vil bevare fylde. Kom også i salonstørrelse, hvis du vil lave bustebehandlinger. Så dagligt kan du vælge, om du er kontur- eller DH-person. Du kan altid justere med oil. Det kan være, der er kritiske tørre områder eller årstider, hvor du vil have mere næring i dit produkt. Eller som en massageolie en gang imellem, så oil kan komme som et add-on, hvis ikke man er 100% oliefan hver dag. Boss Serum også en vis alder og et vist behov. Cryolect Gel, jamen det kunne være den der sidst på dagen, når vi trænger til at gå en størrelse ned i sko igen, og så på de varme ferier osv. Så det er sådan det, vi kan bruge dagligt. Så en gang om ugen, så skulle vi også lige give den en ordentlig skrubbetur med en bad og et tone shot for lige at give ekstra meget. Det er hele kroppen. Hele kroppen fra halsen og ned og ud. Og så stadigvæk det andet program, hvor du vælger dine favoritter. Vi skal videre til cellulitteafdelingen, og så skal vi lige have lidt kigget på, hvordan deler vi det op. Jamen, vi skal egentlig kigge på, om det var det med ømme buler eller fedt. Men der er også noget, som er universalt. For herover finder vi koffeinshotsene, som egentlig er lige godt, uanset om du gerne vil detoxe, drænere og draine. Kan man drænere og draine er det samme? Goddag. Eller om du vil slanke og tabe fedtceller. Så uanset hvad, så kommer vi tilbage til koffeinen her, som stimulerer de her enzymer, som skal nedbryde triglycerider, så vi får gang i vores lipase, gang i vores adipocytter, og får noget, får mobiliseret noget mere fedt ud til forbrænding. Så på alle måder skal det her både virke slankende og figurformende, og her må vi gerne tage 2 shots på en uge på kroppen, og sige, så er der kun til 14 dage, ja, så en æske eller 2, hvis du er i gang med et eller andet sådan ekstra intensivt program og projekt, hvor du gerne vil se nogle hurtige resultater. Så igen, shotsene er kommet sidenhen, de nye, de er også kommet til salon som et add-on, du kan bygge dem ind eller sælge dem som et ekstra produkt i dine kropsbehandlinger, men de er ikke til nybegynder. Først lige gå i 0. før vi går i 4. Ikke? Men der skal være noget til dem, der gerne vil mere, og så du også kan tilbyde noget ekstra spændende. Attack Serum er ligeledes ret så ny, hvor vi altid har haft de 2 cellulitecremer, jeg kommer til lige om lidt. Så er det måske nyere at have de her shots, og nu også et serum, for cremerne har været der i mange år, og så siger mange, jamen, hvis jeg skal have serum under min nat og min dagcreme i ansigtet, hvorfor så ikke på kroppen? Kunne jeg få noget, der gik dybere ned, og noget andet, der virkede mere i toppen af hudlagene? Ja, vist. Så Attack Serum er ikke en af dem, der varmer, køler eller gør væsen af sig, men tro mig, den er effektiv, den er kraftig, den har en fin serum-effekt med sådan en smart drejetubelåg. Giver ekstra meget af det her kombination af koffein og carnitin. Vi har noget olie, pink pepper olie, den rosa peber ekstrakt, som også går ind og øger fedtforbrændingen, som man kender både peber og chili kan gøre. Her arbejder man inde i cellen, og det vil sige, at man ikke nødvendigvis mærker noget, fordi man har ikke lavet en påvirkning af nerverne udenom cellerne. Så du kan ikke mærke det. Det betyder sandelig ikke, at der ikke sker en hel masse inde i cellen. Der er bare ikke nogen nerver, der kan fortælle dig det. Så den er skabt ligeledes til at ligge under termocremen end under cream gel, og de 2 får du høre om et øjeblik. Der er bare også lige en maske. Så maske ala det, man kan komme og få på en spa i kropsbehandlinger, og lige præcis den her kan du få i 1 kilo spand til salonbrug, men også sælge med hjem til kunden og sige, prøv lige en gang om ugen eller sådan noget, massere dig selv ind i denne her massage mudder, selvom der ikke er ler og jord i, så kalder vi det en mudder, men det er en oliebaseret algemaske. Med masser af fokus på termisk vand, som virker detoxende med mange mineraler, remineraliserende på kroppen. Vi har de her alger og plankton, som går ind og virker figurformende, eller i hvert fald stimulerende på din skjoldbruskkirtel med deres jodindhold, og det er det, der gør, at man ikke må bruge det på gravid. De essentielle olier for ekstra drænering, så den her den vil være lige god til både den, der vil af med buler, som er ømme og uskønne, også på den fitte pige, såvel som på den, der gerne vil af med fedtdepoter. Skal jeg pakke mig ind i plastik og ligge og vente? Det kunne du godt. Du kunne jo egentlig også lave en god tørbørstning eller en skrub, som vi nu har snakket om, uden bad.
børste kornene væk, så syren sidder og hjælper med at optage masken. Læg masken på, masser den ind og arbejde med din krop og dine muskler, og så eventuelt stille dig et sted ganske nøgen, hvor ingen kigger, og lave noget gymnastik måske ud i luften. Der er faktisk ikke nogen, der siger, at den virker bedre ved, at man lægger sig helt bumstille ned og ligner et lig i plastik. Så frit valg, du kan også sidde og sætte dig i badekarret, hvis ikke, fordi den ligger i olie, bliver den jo ikke så kold. Og så kan man bare nemt vaske den af i brusebadet, efter der er gået alt med en kvarter, 20 minutter, måske en halv time. Man kan også fylde den ned i badekarrets vand, så har du lavet dig et godt kaffeuld, så kan du putte en rimelig god shotglas af det her mudderblanding ned i, og få effekten ved at sidde og bade i det opløste olie, termiske mudder, kan man sige. Så Thermal Mud Body Mask er altså generelt til alle typer cellulite. Jeg tænkte engang, det får jeg ikke brugt, men efter jeg opdagede det her med, at det var egentlig meget rart sådan en lørdag formiddag at smøre sig ind, og så få lavet noget af sit træningsprogram, hvor man sådan alligevel står måske og strækker sig og drejer sig osv., det kan man hurtigt bruge en 20 minutter på. Så hvorfor ikke? Det var i hvert fald nemmere end at bruge at lægge sig ned og blive pakket ind i film, for det synes jeg var noget spild. Så prøvede jeg med at bruge et lag, jeg alligevel ikke var så glad for længere osv., men jeg synes, jeg spildte produkt på det. Så fantasi. Og så er der hjemmespag serveret lige der. Det kan også være, at du kan få nogen til at pakke dig ind i det og stå og massere dig i det. Det vil sørme det heller ikke være værst. Så nu skal vi finde den der cellulitecreme. Så husk, vi deler det i, er det en ødemrelateret cellulite, eller det man før kaldte appelsinhud, hvor det virkelig ligner en ujævn skal af en appelsin i overfladen på huden. Så er årsag og kendetegn, skal vi ind på dem, buler på lår, baller, ømme indersider, knæene, maven, eventuelt overarme, og bare man tager et lille smule og napper i de her hudpartier, så er det bare så ømt. Man opdager dem, når man masserer dem og tænker, jeg trykker jo ikke engang, og de er helt op under loftet. Så huden kan være ujævn og grov i overfladen som en appelsinskal. Det er ikke sikkert, men oftest så ender det med, at der er så dårlig cirkulation, at der bliver sådan groft, grov sådan ucirkulering, altså dårligt cirkulerede områder, så opstår det der lidt grove appelsin i overfladen. Det er ophobning af væske og affaldsstoffer, behøver ikke at være, at man er for tyk på nogen måder, men man er nok lidt for inaktiv, stillesiddende eller meget stående i sit job, går med nogle uhensigtsmæssige sko lidt for ofte, der lukker af for noget cirkulation, indtager rigtig meget sukker, kunne man forestille sig, er stresset måske over længere perioder, eller en, der virkelig sover dårligt eller meget forstyrret. Det kunne sikkert være en baby, eller en hund, eller en mand, der snorker. Har man denne her type af issues, så vil man vælge den cellulitecreme, der bare hedder Cream Gel. Den kan bruges over hele kroppen, men er egentlig skabt for at være fra tæerne op til og med maven. Den kunne også bruges på overarmene, hvis der er noget deroppe på de meget ømme, store sådan, partier af overarmens minkeflæsk. Så her står der slut med uskønne buler, ømme, hede, væskeophobninger og affaldsstoffer. For her der skal vi reducere, drænere og slanke ved at accelerere energi i vores fedtceller, og også ved at give en øget forbrænding, men også ved dræneringen med koffeinen, med eføj, med elskinen. Så påvirker vi så meget vi kan. Denne her kan ikke mærkes, gør ikke huden rød, er ikke ubehagelig, er rar om morgenen, absorberer lynhurtigt, da det er en cream gel og holder ødemer nede i mange, mange, mange timer. Men det er ikke sådan en, der bliver varm, brændende eller gør huden rød. Sådan en har vi da, men først lige lidt testresultater. Her er det klinisk bevist, at man kan tabe op til 2,1 cm i omkreds af lårene, udelukkende ved at påføre denne her creme en gang om dagen i 30 dage, og uden at der er sat noget krav om ekstra motion eller bevægelse til den person. I testen gør man det slet ikke, bevæger sig. Er det mere det her med, at vi har fået for mange kalorier, der har ophobet sig, og især på kvinder er det jo lidt overalt. Den der fødedygtige kvindekrop vil jo gerne holde på fedtceller til dårlige tider, og det skal ligesom være over hele kroppen. Vi lærer lidt overalt, hvor mænd primært har det i ansigtet og midt på maven. Desværre lige omkring organerne, men de har ingen undskyldninger. De må af med det. De skal ikke gemme på energi til dårlige tider og en uventet graviditet. Det gør den fødedygtige kvindekrop. Den holder på rigtig mange af de pussytter. Når først vi har haft overgangsalderen og ikke længere danner det her østrogen og ikke længere har den her overhængende chance eller risiko, som man nu ser på det for at blive gravid, jamen så ser man også kvindekroppen ændre sig til den mere æbleformede mandefasong, fordi at de her kvindelige kønshormoner gør så meget på det.
Man behøver ikke at have ømhed, når man tager fat i det. Fedt er fedt, det kan være lige så fint og fast og glat og jævnt i overfladen. Men har du en gene af det og føler dig for lidt mobil, eller på anden måde føler, det belaster dig og ikke optimerer din hverdag, så kunne der jo være, at man skulle i gang med både kosten og motionen og af med sukkeret og alt det der. Og vil man også arbejde med produkt, jamen så vil det være tone shots, attack serum eller og denne her termocreme. Og det er vores rigtig brandvarme djævlecreme. Den er kendt igennem mange år for at være den her, der øger varmen, blodcirkulationen, virkelig går ind og stimulerer. Det er ikke fordi, man kan smelte fedtet jo, men det her, hvor termoeffekten kommer frem. Har du ikke fortalt det til kunden, når vi oplevede en, der havde købt den på nettet og ikke havde læst teksten, henvendte sig til os og sagde, jeg blev helt rød og varm, den kan jeg overhovedet ikke tåle. Og man tænker, men det er jo meningen. Og jo mere fedt der er, jo mere kraftig rødme varme cirkulation opstår der. Så der skal være noget at arbejde med. Du kan se det, hvis du putter det på et lidt mere mært sted, så bliver der rødt, men der bliver ikke varmt og ubehageligt. Så jo mere fedt, jo mere må vi forvente, at cirka efter 10 minutter op til 2 timer frem, bliver der en kraftig, kraftig, kraftig opvarmning og termoeffekt. Det her puttes ikke på tynd hud. Det bruges under ingen omstændigheder, som ingen af cellulite-produkterne jo gør, er gravide og ammende. Den bruges på lår, baller og mave, pas på knæhasen, pas på tynd hud som inde i navlen osv., for det kan godt blive rigtig ubehageligt. Husk at vaske hænder, når du har påført. Den kan du også få i salonstørrelse og pakke dine kunder ind for knæ og op til og med navle og plastik omkring 20 minutter, så tror de jo, at de er de den næste kogte hummer på buffeten. Så det er virkelig noget, der går ind med den der fucus plankton alge, med det der høje jodindhold, der går ind og øger din metabolisme, din forbrænding i skjoldbruskkirtlen. Så pas på med den, men hold da op, det er også noget, der kan sætte gang i frikadellen. Her har man set op til 1,7% reduktion. Hvorfor mindre end med cream gel? Jamen cream gel var vand, væske og ophobninger. Det ved du næsten godt. En god nat i søvn kan allerede tage en del, hvor at komme af med ophobet hvidt lagerfedt. Det er altså en lidt hårdere opgave, og det tager tid. Man kan ikke bare lige få fedtet frem og sige, nu er det dig, jeg vælger, og ikke noget andet, jeg vil bruge til energi. Så stadigvæk ret flot resultat, uden at kombinere med motion. Hvad så, hvis man gjorde? Så man kan lave en mild rutine, man kan lave en on-off rutine. Der er ingen, der forventer, at det her er noget, vi bruger hele tiden. Hverken vores thermal mud, vores koffein shot, attack serum, cream gel eller termo, de må komme der, hvor der er behov for det. Men du kunne godt lave en rigtig intensiv program i ny og næ, hvor du både får skrubbet en gang om ugen, lavet termomudderen en gang om ugen, får lagt 1-2 koffein shot på kroppen. Den kan godt holde en halv flaske nok ad gangen, fordi man jo ikke bruger den overalt, som jeg ville gøre med tone shot. Det havde jeg jo selv om på ryggen. Her vil det være kritiske områder. Attack serum først, og så vælger du så, om du er cream gel, eller om du er termocreme offer, eller om du måske er den ene om morgenen og den anden om aftenen. To rækker jo dobbelt så langt som en, som man siger, ikke? Så er der ikke flere produkter til salg, på nær en enkelt lille joker, som hverken er tone eller cellulite. Og det er vores Arnica massagecreme til ømme muskler, med masser af Arnica Montana ekstrakt, som går ind og har den helende, beroligende, antiinflammatoriske effekt på betændelsestilstande i ømme muskler. Også noget termovarme for at løsne og afslappe og få de aktive ingredienser bedre leveret. Og så har vi samtidig de lidt kølende, sammentrækkende, opfriskende, aromatiske, essentielle olier, mentol, eukalyptus, og der er flere endnu. Så sådan en tager man lige på de der ømme skuldre, den ømme lænd og så videre, eller lige i slutningen af en god kropsmassage, der hvor der var mest kritiske punkter. Tag lidt af den her, man ser kraftigt ind. Den fås kun i salgstørrelse, men så har du en tester stående. Så er der bare ekstra meget kogende varme lige på de værste punkter, når kunden skal gå og siger, hold op, det kan jeg se, det virker. Hvad putter du på? Jamen, det var den her tierbalsam i moderne udgave. Den er super god og uden noget lægemiddel i. Den kan du da lige tage med hjem og fortsætte, så skal du nok få has på det der, så har du også til næste gang, du får hævet skuldrene for meget på kontoret. Det var alle salgsprodukterne i Body Strategist. Der kan godt ske, at der kommer flere her i 2023-2024. Stay tuned, lad os lige kigge på salonmulighederne. Det bliver ikke lige så langt, for mange af dem er jo main til salg. Så jeg har ikke tænkt mig at sidde og gennemgå dem helt igen, men jeg vil bare nævne, hvad der findes, og så kommer der det, der kun findes på salon. P.
Peel Scrub, den er 400 ml på salon. Fantastisk, at du altid kan lave kropsbehandlinger, uden at du nødvendigvis skal føle, at du skal have badefaciliteter. For det behøver du ikke. Så det er op til dig. Her står, hvordan du bruger osv. Helt det samme som salgsproduktet. Kom i gang med den. Ha' kunderne liggende på håndklæder. Ha' dit wrappingplastik liggende klar ned under det, eller et lagen, og så wrappingplastik alt efter, hvor mange trin du skal have. Skrub kroppen, tag et blødt, varmt, tørt håndklæde, få børstet kornene af et område for område, bøj benene, få det håndklæde, der lå for lænden og ned, væk med alle kornene, og det samme, få børstet overkroppen, kunden op at sidde, børste ryggen, og så fjerner du det håndklæde, man lå på der. Så er kornene borttransporteret, og kroppen ligger klar til massage eller indpakning, nu med frugtsyre i huden. Vil man slet ikke det med kornene, men bare vil have en pilende løsning uden de mekaniske korn, det kan være, at man alligevel har tørbørstet inden eller bruger handsker, der skrubber, så har man muligheden her med den, der bare hedder peeling. Og peeling er lavet på glykolsyre, som er sukkersyre på 7%, og mælkesyren, lactic acid 9%, og et helt specielt trademark ingrediens, der hedder oxy, som giver noget cellerespiration. Det er en helt tynd væske, som du skal forestille dig af en frugtsyregelé. Den kan du bare massere ind over alles på kroppen. Der må ikke være nogen åbne sår og revner, det er frugtsyre. Lad den optage, og så sige, nu er kroppen jo ekstra pilet, klar, fornyet og god til at optage maske og olie og hvad der kommer. Om din kunde vil sige, bliver jeg ikke skrubbet, jamen det er derfor, at nogen alligevel bruger tørbørste eller skrubbehandsker lige inden eller sammen med, ikke tørbørste sammen med den her, men skrubbehandsker kunne man jo godt. Så det er bare for at sætte dit fantasi i gang, hvis du egentlig bare gerne vil undgå at stå og rode med korn, og alligevel give din kunde en stærk, kraftig, cellefornyende peeling, og så få lavet den mekaniske effekt på en anden måde. Eller slet ikke, fordi det er jo egentlig ikke uærligt at pile med frugtsyre, vel? Så er der begge ampuller, dine tone shots og dine koffein shots. De fås i store pakker, hvor der ligger 20 af dem. Dem kan du sælge som et add-on eller bygge ind i nogle superbehandlinger. Så for virkelig at øge resultaterne, for det giver resultat her og nu. Man bruger jo kun en om ugen eller en halv, to gange om ugen for at give noget effekt. Så her har du tone shotet, det er samme tekst, som du havde til salg. Og det er jo selvfølgelig for at give fasthed, fylde, opstramning og altså en tonet hudtekstur. Eller du har de her remodeling, som er slankende figurformene. Og det er alle behandlinger, du kan bygge dem ind i og lave den synergieffekt, som du nu søger. Olier til at massere i. Hvis du foretrækker at lave dine dele- eller helkropsmassager i olie, så er der denne her oil, som også fandtes til salg. Den til strækmærkerne, som var godkendt til gravide og ammende osv., så du til enhver tid kan lave graviditetsmassage eller ekstra nærende fed oliemassage, hel- eller delkrop. Den har du her, kommer uden pumpe, vi giver gerne en pumpe, men husk at genbruge fra gang til gang. 950 ml i en flaske. Massage oil for Body Strategist er cellulite, så jeg tager lige et stepper tilbage. Der var oil, og der var massage oil. Og massage oil er ikke til gravide, for den har en meget, meget, meget højt indhold af essentielle olier, og det er den absolut mest drænerende detoxing af alle massageolierne. Lækker frisk citrusduft, som skabt til hotstone og gusherbehandlinger, alt hvor du gerne vil lave fytodrænage eller dræneringer af kroppen og udrensninger. Ligger i lækker sød mandelolie, jojobaolie, eferekstrakten for at virkelig arbejde mod ødemer, væskeophobninger. Så virkelig effektiv og velduftende frisk kropsmassage til dem, som tåler drænering og udrensning. Ikke alle foretrækker jo at massere i olie, så vores afsluttende indsmøringscremer kunne være DH, men DH er så rig og lækker, at på salon, det er den samme som til salg, på salon har man lige snedet ordet massage cream ind, for er du en, der er mere end sokker for at massere i cremer, så er massagecremen eller DH lige så egnet til det, og så har du igen til den gravide, den modne, den tørre. Så ja, den kan både stå og være din afsluttende indsmøringscreme til i slutningen af dine kropsbehandlinger, men du har altså også lov at vælge at sige, at det er dit massageprodukt. Så helt frit valg, nogle gange så er det rart, når noget har en multitasking-effekt. Der er selvfølgelig også en cellulite-løsning, så hvis det ikke skulle være olie til hverken tone eller cellulite, eller denne her massagecreme til tone, så har du en massage cream,
cellulite. Hele tiden vil der stå på etiketten af produktet tone eller cellulite for at guide dig. Så det skal du kigge efter. Og her får du en ret aktiv, og den kan du faktisk godt mærke prikker og stikker og bliver aktiv i huden. Så her kan du lave en intensiv slankende og fedtforbrændende massage. Du kan igen også bruge den som afsluttende indsmøring på kritiske områder. Huden bliver ikke rød og kraftig som med termocreme, men du kan godt mærke, at der sker noget, når du putter den her på og lader den blive. Så igen, det er frit valg, om du vil massere i den drænerende massageolie, eller du kunne altså også vælge at være massør, der bruger massagecremen, den er lidt mere fedtforbrændende rent faktisk. Plankton, koffein, carnitin, fucus, ascinen, jamen det er jo genganger, men det her er et unikt produkt, som ikke findes til salg kun på salon. Så massage eller afsluttende indsmøring til slankebehandlinger. Så er der maskemuligheder. Vi har mange forskellige masker. Her kommer der en tone, godkendt til gravide ammende eller alle med tør og fugtfattig hud. Den er super nem at bruge. Du får to store 1 liters flasker, en base 1 og en base 2, og du skal altid bruge lige meget hver. Det vil nok være sådan en halv deciliter af base 1, som er rent tamanoolie for næring, og en halv deciliter af den grønne valnødsekstrakt i base 2. Bland dem sammen med en finger, en pensel, en spatel, whatever. Påfør lige, som du synes. Det er ikke ubehageligt for hænderne, for det her er jo pleje, fugt, næring 50-50. Kan bruges på alle, super nem at fjerne med varme omslag for din hot cabbie, eller hvis du har badefaciliteter, så sætter vi kunden i bad. Så det er til wrap. Del eller heel wrap, hvis du laver rygbehandlinger og skal have en god fugtmaske til ryg. Bare, jamen så er det den her, vi vil anbefale dig, for det bliver for dyrt at bruge noget til ansigtet til så store partier. Dejlig, fugtgivende, nærende, aktiv kropsmaske. Hvis du før har arbejdet med Body Active, skal jeg sige, at Body Active findes ikke mere. Det var vores fitnessprodukter, men der er ikke fitness nok i det. Folk klarer sig uden, men der var en enkelt salonprodukt der, som hed Body Active Mask. Den er nu bare blevet flyttet over i Body Strategy, fordi den var ret så populær. Og det er en massagemudder. Den er lavet med gul ler fra Brasilien, og så de her fedtforbrændende alger, planktontyper igen. Her er det en rigtig spagmod, og her vil jeg foretrække at have badefaciliteter. Jeg synes, det bliver et arbejde at stå og vaske den af i hånden. Men til gengæld kan du arbejde i den, så længe du vil. Så en rigtig spagmod og udrensende og forbrændende maske, som du både kan massere i, og så lade sidde og wrappe. Så masser 10, sidde 10, i stedet for at folk bare skal ligge og vente og vente i en indpakning i 20-30 minutter og fise husleje af. Så den kan altså masseres ind med nogle heftige massagetag, god efter sport til rigtig trætte muskler osv. Så former og afslapper og en rigtig spagmudder. Så det er din massage mask. Den er altså ikke ny, bare nyt tøj. Cryolect gel, den kølende, har du i salonstørrelse. Den vil du bruge til enten at wrappe med bandager på virkelig hede, varme fødder og ben, eller som afsluttende indsmøring. Uanset hvilken behandling det er, er det sommer og varme, og kom man med fede fødder, så er det bare skønt at få den her på efter en termopakning eller whatever. Massage generelt, og så have den der følelse af kold lethed fra knæ og ned til tær, som gør, at dit resultat af din drænerende behandling næsten lige føles endnu mere imponerende. Så har du Boss Serum, hvis du kunne tænke dig at udvikle nogle brystbehandlinger. Vi har også noget inspiration til det, hvordan man arbejder med det. Så hvis du vil tilbyde specifikke behandlinger, hvor der er fokus på busten, jamen så har du også din Boss Serum, som skal være kernen i den behandling i salonstørrelse. Prik til os, hvis det er noget, der kunne være spændende. Så har vi en blend, som kun findes på salon, og det er altså en helt flydende vandvæske. Det er ikke en olie eller noget, selvom den ligner massageolierne. Det er altså en tynd opløsning af essentielle olier, citron, appelsin, pebermynte, eføjen til mikrocirkulationen og mod ødemer og mentol. Den blander man op i en skål med kølig vand og vrider bandager, som vi også har, og så kan man lave sådan nogle aromatiske bandagewrap for fødderne og helt op til og med livet. Kan også blandes ned i masken, den der to komponente, for at gøre den lidt mere spændende.
Og hvis man vil lave noget koldt, eller man kan putte den ned i badekar for at give en noget hydroterapeutisk effekt der. Så den er faktisk ret sådan multi-purpose eller multi-use, som der står her af essential oil. Så jeg beklager, jeg har glemt et E i overskriften. Det snakker vi ikke om. Bandage er som sagt også noget, vi kan hjælpe med. Så er der Thermal Mud. Den har haft navne som Bagni di Pisa og som Montalcino, og det har været lidt med fra hvilken termisk vandkilde man har fået sit termiske vand. Og lige nu er det stadigvæk fra Montalcino i Villona i Italien, men det kan hurtigt ændre sig, og samtidig får man også fra lidt andre kilder. De her kilder springer med 37 grader varmt vand, som er meget intensivt spækket med elektrolytter. Masse mineraler, som har en masse forskellige effekter på udrensning og mineralisering af kroppens sundhed. Så de er kendt for sin slankende anticellulite effekt, og så er det lagt ned i sådan en base af pulveriseret tang, og det er den der massagemaske eller termiske maske, som vi også havde til salg, som hvor jeg kan smøre dig ind i den og lave noget gymnastik. Så det er ikke en muddermaske, der er ikke jord eller ler i den, der er olie, lækker olie, en masse essentiel olie, termisk vand og forskellige tangtyper og algeplanktontyper. Så er helt klart et af de mest stofskifte for stimulerende produkter, vi har. Det lækreste at arbejde med, både med og uden bad. Man ser i den, wrap i den, leg med den, dufter fantastisk. Alle de her alger bliver ret godt maskeret, og produktet er ikke koldt på huden. Cirka 40 ml til en hel krop, alt efter størrelse, give and take. Masseres ind sektion for sektion og wrappes og får lov til at ligge og virke. Og så vaskes af med omslag eller i et bad. Vores termocreme, den onde fedtforbrænder, findes også i salonstørrelse. Det gør creamgelen ikke. Den har ikke effekt nok til at være sådan intensiv til behandlinger. Men termocremen kunne du snilt lave verdens nemmeste body wrap med. Hvis du forestiller dig, at du brugte din peelscrub fra tæerne op til og med hele maven, børster den af, væk med kornene, fjerner håndklæderne, man lå på, kornene følger med, og så ligger, du tager handsker på, ligger fra knæ og op til og med navle og mave foran og bagpå, sådan et godt tyk lag af termocremen, så om den var en maske, og så wrapper. Og så kan du endda vælge at lave kryolæg gel på det underste del af benene, så der bliver en sådan rigtig kraftig vekslende kulde varme effekt på over- og underben. Når man synes, det har ligget 20 minutter, så åbner man bare, den vil man bare hurtigt vaske rester af, hvis der er nogen, eller man ser dem ind, for det er jo en creme, der er altså egnet til at blive på. Og så er det egentlig det. Super nemt at lave, selvom man også er kommet til noget andet, der foregår op omkring ansigt, hoved osv. Nemmeste behandling, man kan tilbyde. Men også den, der viser mest effekt. Denne her, jeg hopper lige tilbage i termocreme, er jo meget actionfyldt. Den kan gøre den meget, meget, meget store person næsten helt dårlig, når den virkelig tager fat i at begynde at varme omkring de her fedtceller og give den her kraftige lipolyse. Så har man erfaring med, at det næsten er for meget, og man gerne vil have den varmende effekt, så har Comfort Zone også været flink at lave et specielt produkt her kun til salon, som hedder 3-in-1 Booster, og som også er en termogenmaske. Den bliver stadigvæk lidt varm med det samme ingrediens, som er vanylyl butyl eter, som man også havde i termocremen, men ikke så voldsom som i termocremen. Så en mild udgave, som er også for at genaktivere døde celler i vævet, komme i gang med at reducere og omforme og reducere både på lipolysen og så videre, jamen så er det egentlig en anti-fat maske, det er en slanke maske, men til lidt mere milde behandlinger, så man kan bruge den sådan lidt mere generelt over hele kroppen til helt indpakning. Det kan du ikke med termocremen, den bliver simpelthen for hård, hvis du rammer en tynd hud på armen eller knæhæsen osv. Så 3-in-1 boosteren er også en cellulinemaske, og altså en mild, lidt anderledes udgave af termocremen. Altså maske til hele kroppen. To specialprodukter, jeg ikke bruger så meget tid på, er vores Tech Oil, det er en massageolie, eller en olie, som skal danne en glide base for store kropsapparater med diodehoveder, store laser, eller hvad man nu skal kalde dem, sådan nogle infrarøde maskiner osv., hvor man bare skal bruge noget for at få produktets hoved til at glide. Der har vi en Tech Oil, og vi har en Tech Gel, og det er altså bare tekniske hjælpeingredienser eller hjælpeprodukter til at bruge i kombination med kropsmaskiner.
Så ikke så meget mere om dem. Det var alle salonprodukterne. Det var rigtig mange. Og skal vi til at tale hvordan og fremgangsmåder og behandlinger og menuer, så vil jeg bare sige, tag kontakt til os. Tag kontakt til os på vores kundeservice telefon og spørg efter en af hudplejepigerne, der sidder med Comfort Zone. Tag fat i mig, som er træner på Comfort Zone. Jeg hedder Mia Bromose. Og så kan du fortælle os, hvad ønsker du? Hvad er du for en type spa eller klinik? Er det dagklinik? Er det, hvad er det? Hvad er det, du ser for dig? Hvad er dine faciliteter? Så vil vi næsten hellere hjælpe dig med at opbygge dit kropsprogram på den måde at sige, hvor langt, hvor kort, hvor meget massage, hvad har du? Så er der jo ikke noget, vi ikke kan kreere, må man sige her, fordi der er så super mange fantastiske, aktive, spændende produkter. Så jeg har ikke mere at sige om Body Strategist. Du må endelig prikke til os med alle spørgsmål eller kommentere her på videoen, hvor den er slået op, så vil vi rigtig gerne hjælpe. Så det var 2023 opdateringen på alle Body Strategies, Tone, Cellulite, plus Peel Scrub, plus, der er simpelthen så meget. Mange tak, fordi du lyttede med. Håber, du kunne bruge gennemgangen til noget nyttigt. Tak for i dag.